Hey guys, så er det den søndag morgen, og det vil være tid til min morgenshake, og det er faktisk ikke helt rigtigt. Jeg har allerede fået min første shake i dag. Jeg plejer at stoppe omkring kl. 6, og får min shake, en lille shake der, lige for at komme i gang til min morgentræning, og nu har jeg fået trænet herhjemme, og fået min te, og strukket ud, og mediteret, og nu skal jeg i gang med at have min morgenshake. Og jeg er alene i dag, så Ida er nordpå, så det er bare mig, der skal have min shake. Og det her, det er virkelig mega nemt. Når jeg bruger de her shakes her fra Herbalife, så gør det altså, det gør det nemt for mig. Og jeg kan lave min morgenmad på 2 minutter. Så jeg skal have min blenderkande. Og det du nemt kan gøre, hvis du gerne vil tabe dig, det er, at du drikker 2 shakes om dagen. Og det jeg selv har haft rigtig gode erfaringer med, og har tabt mig rigtig mange kilo med, det er ved at drikke min shake til morgenmad. Og i dag, der snupper jeg den med ananas og kokos. Og så skifter jeg min frokost ud også, fordi jeg gerne vil tabe mig. Og det virkede sindssygt godt. Så 2 måleskeer. Og man kan se, jeg putter en lille top på også. Og da jeg gerne vil have lidt ekstra protein, så snupper jeg 3 måleskeer. Okay? Så jo mere protein du har, mere protein du har brug for, jo flere skifter skal du tage. Og da jeg ikke drikker mælk, så bruger jeg vores proteindrinkmix med vegan som en form for en mælkeerstatning. Og her bruger jeg 2 måleskeer af. Og her der bruger jeg bare 2. Så når jeg gør det på den her måde her, så får jeg cirka 32-35 gram protein i min morgenmad. Og jeg ligger på omkring en 250 kalorier. Så det er et rigtig fint tal. Og så får jeg det samme igen til frokost. Og det her, det er mega nemt. Og sådan her. Bare en lille tur i blenderen. Og så er der morgenmad. Og jeg tror ikke engang, det har taget 2 minutter at lave. Derudover, så får jeg min aloe vera drik her fra morgenen af. Og i dag, der snupper jeg den med mango. Det er faktisk Idas. Jeg kommer til at drikke min med original. Og den her smager så også godt. Og det du skal bruge, 3 måleskeer, eller 3 lågfulde. Og det har virket sindssygt godt for mig, og det fungerer rigtig godt for min fordøjelse. Det hjælper mig med at komme på toilettet hver dag. Okay, den smager virkelig godt, den her. Men min favorit, det er nu original. Jeg ved, Idas favorit, det er med mango. Og det er sindssygt sjovt, hvor vi er begge to glade for dem begge to, men vi har hver vores favorit. Der var én ting, jeg glemte i min shake. Jeg glemte min kreatin. Se her. Og så er der en måleske her. 3 gram. Og det jeg synes, der er rigtig smart ved Herbalife-produkterne, de har tænkt på, hvad for nogle produkter jeg bruger, så de har faktisk skrevet på måleskeen, hvad det fungerer til. Så lige en tur i blenderen. Og så er der morgenshake. Og derudover, det der er også en stor del af min morgenshake, det er min te. Og det jeg bruger her, der bruger jeg 1 måleske, eller 1 halv teske af den her. Og jeg har stikket hul i den her, så er det lidt nemmere at dosere. Og det jeg er rigtig glad for den her te her. Og det som der også er mega interessant, det er den her te, grønne te, som Herbalife bruger. Den er faktisk kendt for at øge forbrændingen. Så hvis man er på vægttab, så er det rigtig godt. Og aloe veraen, den er også rigtig god, hvis du er på vægttab. Fordi man ved i dag, at det hele drejer sig om din fordøjelse. Så 2 shakes om dagen, og så te og aloe. Og så får du faktisk rigtig godt vægttab.
Det smager godt. Og heldigvis min termokande, den kan indstilles til varmt vand til 60 grader. Så er den nemlig drikkeklar med det samme. Så min aludrik, skal jeg lige have mine vitaminer. Jeg er ret glad for at få god ernæring. Det gør en stor forskel for mig. Det jeg rigtig godt kan lide også med Herbalife produkterne, det er, at der følger altid et stort fællesskab med, som vi har vores kundegrupper, vi har vores medlemsgrupper. Så alt sammen, ja, mine tabletter. Så det er alt sammen noget, som du kan drage fordel af, og du får, der er opskrifter, der er måltidsplaner, der er en supportsystem, der er altid en Facebook-gruppe, du kan stille spørgsmål i. Så der er rigtig meget, som du kan få ud af det her, med din, de smag på den her shake her. Som du kan få ud af det. Så der er support med. Og der er, du har din egen coach, din kontaktperson. Sådan her. Ej, det er virkelig min favorit. Og ja, ananas og kokos, det er en limited edition, så det står lige her, limited edition. Og det er virkelig uheldigt, fordi jeg har kun 3 tilbage, så hvis du vil have en af dem, skal du skynde dig. Og så kan du altid sige til. Men vi ses lige pludselig.